Der er nu gået lidt over en uge af valgkampen, og det er som om den har udviklet sig til et kapløb om at bruge flest muligt af penge, vi ikke har tjent endnu. I det kapløb har Socialdemokratiet lagt sig klart i spidsen, men der er også andre partier, der har meldt sig ind i det kapløb. Nogle foreslår at genindføre store bededag, 3,5 milliarder kroner. Andre foreslår at give længere barsel, 1 milliard kroner. Og andre igen foreslår at give mere SU, 1,5 milliarder kroner. Det er mere end 40 milliarder kroner på blot en uge. 5 milliarder kroner hver eneste dag, som Folketingets partier er i gang med at bruge. Penge, der endnu ikke er tjent, men som man synes, man godt kan bruge. Der er 19 dage tilbage af valgkamp. Fortsætter partierne i det her tempo, så har de brugt mere end 100 milliarder mere, inden valgkampen er overstået. Det går jo slet ikke. Så kunne man jo håbe på, at nogle af de mange forslag ville føre til, at arbejdsudbuddet ville stige, at flere mennesker ville arbejde. Men det gør de slet ikke. Tværtimod, 25.000 færre i arbejdskraften frem mod 2035. Så kære politikere, kunne man forestille sig, at vi brugte resten af valgkampen på at diskutere, hvordan man gør Danmark stærkere og rigere, i stedet for at fortsætte et kapløb om at bruge nogle penge, vi ikke har tjent endnu. Det skulle være mit ønske til den resterende del af valgkampen.